vi sådan der. Nu er vores rar sat ind. Lad os også sætte nogle fakler ude i ørken. Yes, der er dyr. Hvis du bare havde en bue, så kunne du slå den ihjel. Jeg sniger mig ind. Tænk som en får. Ej, jeg giver mig på bag. Ja, jeg hopper som et dyr, der er blevet slået i røven. Ja, det er godt. Rolig nu, for vi vil bare dræbe jer. Ej, er der intet mad i dem her? Hvor den edderkop! Jeg er nervøs. Nå, så skal vi finde en gris. De her. Hvad klor du på? Hvad klor du på? Nå, så har vi et par experience. Og det er de grønne kugler. Men så skal vi til at finde en gris. Vent, lad mig se. Retteren. Vi skal have noget flæskesteg. Okay, Globus. Hvis vi går rigtig langt, så minder mig lige på at kigge bagom mig. Kigge lidt rundt. Der er pile. Hvor? Bagved dig. Fuck, der var et skelet her. Og hvad så? Er der ikke et dumt gris? Det er nok fordi grisen ikke har pauser nok. Der er slægt derude. De er bare sexet. Nej, de vil lege. Jeg sagde, de ikke gjorde det. Nå, men hør. Ja, de døde dreng. Var det en gris, jeg så En zombie. Han bliver skadet. Han må ikke rømme. Hvor fanden er han? Hvis han rammer, går ind i mig. Shit. Løb. Løb. Nå, han stod her foran. Hvor er den møggris? En edderkop! Jeg hader dem. Edderkop overalt. Jeg hader dem, de er så irriterende. Jeg skal bare kravle op af en. Jeg får bare lyst til at give mig et troldhund. Nå, der var det bare roligt. Vi ønsker kun at dræbe dig. Tak, fordi du ikke gjorde mig noget. Yes, nogle bøffer. Ikke de her muskler, mand. Så kan vi lige spise det. Nå, så fik vi noget med. Rolig nu, Kåre. Rolig. Hey, hvad så? Hvad glor på? Skal jeg give lidt yder? Men hvis du må godt kan mælkeko. Det kan man godt. Man skal bare lige slå dem i yder. Nå. Undskyld. Jeg prøvede altså ikke rigtig at dræbe dig. Men det gjorde jeg nu. Nå, så har jeg noget koskin. Eller hvad det så hedder. Og forresten, vi taler ret meget. Så alle der ser med, undskyld vi taler så meget. Og fjoller lidt. Men sådan er vi fædre. Men far, jeg kan ikke lide ost. Det kan jeg heller ikke. Shit, jeg skal jo bruge nogle sten. Jeg er snart tilbage i det grimme hus. Jeg har aldrig kunne lide en rå bøf. Hvor sexet. Au. Hvad er det? Det var mig. Jeg brækkede ben. Shit. Jeg gemmer mig. Kommer jeg op til mig? God. Nå, hvad var nu sgu? Nå ja. Sten! Kom her, Sten! Sten! Hvor er du, Sten? Stop med at gemme dig, Sten! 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 Er du der, Sten? Skal vi ikke... jeg havde ønsket, at du kommer så. Ja, og så kommer han... Er der ild i? Men vil du høre?
Vi må gerne være bange for, at der kommer en creeper. De kan leve både nat og dag. Så er det nok en creeper. Nej. Og jeg er klar med... Hvad fanden? Okay, sig hvis du begynder at høre... Tsh, okay? Så siger du det. Vi bliver bare dræbt. Nå, det var Herobrinemus. Nå, bare et spøgelse, der har besat computeren. Min far siger, at det ikke findes, så det er kun noget, de store har fundet på. Min far er ikke rigtig klog. Min far er ikke klog. Husk det. Ja. Og hvis I slader, slår jeg ihjel. For pokker. Jeg gider sgu ikke, at det her slow motion fis. Ja, lad os slukke filmen lige nu. Og vi slukker lige filmen, som min døve fætter sagde. Sådan der. Nej, jeg mener... Så lad os knæppe. Lad os lige sætte den på pause, så... Ja, men det var den. Nå, det er ikke på pause. Det var på pause. Okay, sådan der. Nå, vent lige lidt. Jeg tror, at det vi havde gjort, havde vi springet over. Nå, vi havde ikke springet over. Nå, hvor var jeg nu? Det var det møghus. Nå, det er her, der står. Jeg skal bare finde den der lortefakkel. Yes! Bare... jeg har lavet et mønster. Jeg hader det mønster. Du er til grin. Dum mønster. Yes, det var den. Det var de målfakler. Tak, fakler. Tak, fakler, fordi I står der som nogle værre idioter. Hvor er det et dumme hus? Det er bare lige over. Hvorfor sagde du ikke det? Det var fjes. Hvorfor kigger du ikke, om vi er totalt tæt på ørken? Ja, det er skræmt. Vores hus er totalt tæt på ørken. Ja, men først skal vi overhovedet finde vores hus. Nej, vi er her. Det er vores miniretter, når det bliver aften. Så hvis vi farer vild, venter vi bare til det bliver aften. Og jeg optager nu? Ja. Så hvor er det møghus? Vi skal snart til at spise, så vi skal til at holde pause. Okay, vi pauser lige. Ups. Hvad sker der?